er noget. Ej, var det fedt, Max. Kom så. Shit. Kom ud på den, Jack. Den er værd, mand. Det er helt vildt. Den faktisk er lidt stor. Skynd dig på den på, Jack. Og så kan jeg faktisk selv sortere det fra, så er det den en ekstra sig, jeg laver her. Ja. Nu kører vi kraftet med. Jeg kan godt lade dig. Og skal vi lige have en temperaturmåling? Ja, tag det. Er det det der her? Ja. Skal den bare op på? Så direkte ind og bage et brød. Det er meget porøst nu. Hvis det bare står en flue, der slår en skid forkert, så er det ødelagt det der. Det er som at drikke af et grantræ. Det var en gang en gruppe venner som gikk rundt i Danmark og kosa seg. De likte øl, de var hipstere. Så skal vi bare lige have det der spand med ned. Det her er han Max. Han liker å kose seg. Men han drømmer om noe mer. Jeg vil fandme gerne fange en vildlaks. Jeg har sgu aldrig set mange fange fisk. Sådan en bitte fed skaldet idiot. Til lands, der er jeg jo ramt af en curse. Jeg har formået en gang at fange en arbor, som havde så tykke skæl, at vi nærmest ikke kunne åbne den. Så det var sådan en ambivalent fornemmelse. Men ellers så går det rimelig ringe. Ej, jeg har fanget nogle regnbueæder, men stadigvæk sådan. Det er som om, der er et eller andet, der hænger over mig. Der er ikke nogen fisk der, ja. Det er jo ikke et handicap, man kan fiske. Jeg ved ikke, hvordan man skal fiske. Jeg kan ikke have sætte et fucking blink på. Prøv at fange en fisk med lidt fange før. Og jeg kan høre dig om stadig. Hvad vil det betyde for dig, at du fangede en vildlaks? Jeg ikke, nu er Anna jo gravid med vores anden barn, og det er sådan nærmest på niveau med det, sådan som jeg har det lige nu i hvert fald. Så det er stort. Jeg håber fandme, at det lykkes. Ellers har jeg altid noget at falde tilbage på, kan man sige. Vennene bestemmer seg for å dra til Nord-Norge, sånn at Emil kan lære seg å fiske, og Max endelig kan få brutt forbannelsen. In the northernmost part of Europe is the great Scandinavian peninsula divided by a rugged mountain range. On the western side lies Norway. More than half of Norway is so rocky and cold that neither trees nor grass will grow. One pill makes you larger and one makes you small. And the ones that mother gives you don't do anything at all. Go ask Alice when she's 10 feet tall. And if you go chasing rabbits and you know you're going to fall, tell 'em a hookah smoking caterpillar has given you the call.
when she was just small. When the men on the chessboard get up and tell you where to go, and you just have some mushroom and your mind goes Now, really bad news. This is primarily really bad news for our passengers. We are really devastated. This was supposed to be the summer that everybody was looking forward to travel again. This is really bad news. The pilots have decided to go on strike. So why couldn't you agree? Jeg synes, vi skal bare give den los med de der, fordi at lige pludselig sidder man og tænker, det er ulækkert. Kan du godt lide så meget løbesteg? Ja, det er drønlækkert. Det er en god løbesteg. Ja, det er drønlækkert. Ja. Vi kan gå begge veje med den køleskab her. Flyet er aflyst. Vi kører lige nu. Vi har kørt i 4 timer. Vi er lige kommet ud af Göteborg. Det var et helvede. Men nu får vi lige noget drønlækker haps. Så skal vi lige have en sodavand, tror jeg. Vi skal have en sillemad, og så lige ud og have en fadøl. De har sgu da smagen over, det er det har de faktisk ikke. Velkommen til Bolleland. Spørgsmål 2022. Jeg har den bedste lille kasse, hvad jeg nogensinde har set. Det er sådan en godtepose, hvad jeg har lavet af fiskekassen. Det er bare, at man sidder og kigger på den. Den er ikke større end sådan her, men det er kun godt. Alt er bare sådan... Oh! Times. We are here. Vi er fremme 30,5 timer. Hold kæft, går på arbejde. Men virker jeres ben stadig, ikke? Ej, okay. Ej, Jack. Skal lige have en sommerbejde. Ej, chat. Jeg ved, man kan godt forstå, at vi siger sommerbejde lige nu. Har du taget dårlige humor med? De ser nice ud. Jeg vil se dig. Okay, for det er sindssygt. Skål! Etter å ha kjørt 2000 kilometer på 30 timer, kommer vennene endelig frem til vennen deres, Jack, som har leid ei dritkoselig hytte. Det er en lille smule mørkere, men det er ikke meget. Altså, hvis der ikke er Vi er et godt sted. det er lækkert det her, mand. Der er ikke noget, der kan slå os ud lige nu. Nej. Hvis vi kan køre 30 timer i bil, så er der sgu ikke noget.
Den har faktisk også. Den er så sindssyg. Altså det er indbegrebet af 80'erne. Det synes jeg er det fede, man gjorde det af 80'erne. Det er det, man kan sige lidt før i forhold til sådan noget som Convoy og det der med, at man tog nogle fag, som ellers ikke var sådan, det var arbejderklassen. Så tog man dem og sagde, hvordan kan vi lave det her fedt? Og Roadhouse, det er Patrick Swayze, som er dørmand. Og han er sådan en, der bliver hyret ind, når der er problemer et sted. Han er sådan en... Det er lukket brand. Ja, så ringer de til, og så kommer han, og så kigger han på, hvad kan vi gøre her, og sådan noget, og så får han lige alle til at lystre og sådan noget, ikke? Hver morgen står han så bare og laver sådan noget tai chi, i bare overkrop, ikke? Og er fuldstændig hjernedød til at slås, og der går sådan en eller anden rygte om, at han engang har revet strobehovedet ud på en eller anden, ikke? Ja, den er Roadhouse er den mest sindssyge film, på den fede måde. Der er ikke noget, han ikke kan. Nej. Har du set Dirty Dancing? Selvfølgelig. Altså, den er for sindssyg. Altså, den er så fucking god. Musikken i Roadhouse er fucking fed. Jamen, det er de bare. Ja. Det var den. Den er. Ja. Det er. Ja. Er du så tage den anden med ned? Må jeg tage den anden med ned? Skal jeg putte et blink på eller sådan noget? Jeg har aldrig fanget noget før. Hvor skal det så ske nu? Jeg har vildmarkstøj på. Se hvad jeg kan. Jeg kan selv gå herned. Ej, jeg har allerede skåret hul på min hånd. Kan jeg godt. Jeg skal nok komme herned. Jeg har fået mine nye bukser på, Markus, så kan jeg bare gå igennem alting. Øj, der er bid. Tror du det der, de ville tro, at det der var en fisk, eller er jeg nødt til at pille af? Er det sådan, kan det være en form for mading, det der? Og lige ordentlig indspænding. Det er der, det går ikke. Hvordan skal jeg gøre? Lige gør det ordentligt. Ser du dig, synes jeg? Ja, jeg skal nok fange noget før dig. Ved du? Har du bid? Ved du, hvem det der nede er? Det var bare sådan en dyt, der var her, da vi kom. Ret vildt. Du kan pakke fisk. Jeg har fundet en klar. Jo, men det er stadig ikke, altså selvom det er mørklæg, og vi har både mørklægningsskib og så stor, tung gardin ude foran, og der kommer stadig lidt. Men det bliver bare ikke helt det samme. Han bruger den, for det meste en stor fiskekort. Jeg mente ikke, der var nogen af os, der havde fiskekort. Sagde det? Ja. Hvad sagde Han sagde, der var kun ét fiskekort, han havde snakket med Erik. Det var ikke lenge vennene fikk lov til å nyte den norske friske luft, før de møtte motstand fra bygdas selvutnevnte fiskepoliti, Erik. Han holdt nemlig et skarpt øye med de dumme danskene. Pølse, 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 fest! Jeg vil sige, som køkkenchef, jeg står ikke for den sovs, fordi det er Norge, der har lavet den, og det er ikke mig. Vaflerne, Så det er sagt hermed. Hvem var saltet? Du skal stå på bordhanen. Men jeg har ikke gjort noget ved den. Jeg har varmet lortet op. Der er norsk vand i den. Er den så sindssygt? Er der søvand i? Brugen var ikke en skid. I kan sætte sovsen ud af vinduet, hvis det skulle. Kan jeg få en ske til? Jeg vil ikke. Hvem er med den sovs? Hvad siger du til det, Emil? Jeg tror faktisk, det bliver ret godt. Det der, det er noget, jeg gider spise. Den der ind i ovnen. Dem gider vi kraftigt ikke. Jacks brød, mand. Jacks morgenboller. Fuck af. Ellers så skal jeg i hvert fald ind og vinde dem. Lad os se det her, mand.
lige var kraftigt ude fra en græskø. Det var en morgenbolle, 2 morgenboller og 3 morgenboller. Vi har lige fået alle tricksene af en meget garvet nordmand. En lokal. Han siger, at man kan fange på det ene og det andet, og orm, og laksen han går. Det er ikke bare laksen han går overalt. Det er godt med orm, det er godt med blink, det er godt med spinner. Ja. Har nogen tricks? Ja, om det hele, det er fint. Er du træt? Lad os se på det. Kommer kun fra. Jeg har fucking en. Det eneste, der er fanget noget til det. Jeg har fået fat i 3. Hvad fanden er det, der du har under skidebæret? Det her? Ja. Det er de skarlunge. Vi har lige mødt Erik, og han var lidt sur, så vi havde købt fiskebevis til den forkerte side af søen. Så derfor må vi ikke fiske på den her side, men skal fiske på den anden side. Det er den norske velkomsttid. Velkomsttid. Har du allerede fået fad, eller hvad? Så lige lidt højere op, der sidder Erik og kigger på os hele tiden. Og holder øje med, om vi har fiskekort. Nej, Erik, vi kan ikke mere sammen. Jeg er blevet sur på ham. Jeg vil godt have haft en Erik på et tidspunkt. Det er slut nu. Det er slut. Han har efterladt Jack derovre, fordi han må kun fiske på den side af søen, og vi må kun fiske på den her side af søen, sagde Erik. Politimand Erik. 5 minutter, så har jeg først laks. Jeg siger det bare. Helvede. Det var super nemt. Det gjorde ikke meget modstand. Mathias Jorgensen. Er han udgået, eller? Jamen, der var han lige død. Nej, han vælter. Det prøver at fiske. Hvad er det? Også det der hvide pulver. Det er bare nørnet lort. Det er seriøst alle sammen op og skide op på forbrændingen fremover. Det er et luksus. Hvad? I kaffefilteret? Ja, op og skide i et kaffefilter. Op og skide på Askepot. Askepot? Skide Askepot. Nå, det er det så. Lige op og skide Askepot i munden. Der er ikke nogen fisk i den sø der. De danske vennene bestemte seg for å ta en pause fra fiskinga og gå på fjellet for å se på midnattssola. Jeg tror sgu næsten, vi får midnatssol. Jeg tror sgu næsten, vi får Det midnatssol. er klart, det er fuldstændig op nu. Ja, vi opdagede lige, vi stod i bilen, at ham Kjarten der, han havde crocs på. Han havde sgu lige glemt dem i skotørren. Det er meget sjovt. Just in case I'm gonna die today, I'm setting sail for the last time, heading for outer space. I swore by Jesus to kill myself if I ever got to
As a train of singing angels pass by, I suddenly see your face. The stars are falling down from the sky all over the place. It seems like you got a hold on me. I wish I had never been born. I guess that it's too late now. I'm just gonna hold on to you. You brought me to a beautiful valley under the sun. My lungs were breathing heavily as it all became one. The sea was growling beneath the sand. Hvad drikker Møller? De må være så vant til det er sådan, det trækker ned i ejendomsvurderingerne. Folk, der råber på toppen af bjergene, det er fandme irriterende. Hold kæft! Det er sindssygt, det her. Det er, altså, det overgår mine vildeste forventninger, det her. Det er fuldstændig uden for proportioner, det her. Altså, havde der været 40 timer op, så havde jeg også... Altså, da der stod stikvej der var jeg klar på at se mig. I think I'm gonna cry. Det er dejligt koldt, mand. Hvis I ikke kom nu. Dumme dansker. Nede ved bålet, så er der sprut. Ja. Heroppe så er der noget andet sprut. I kan få sprut nede ved vejen, eller ved vejen, ved vandet. Der er sprut nogle steder. Det er det, vi skal i dag. Det er planen for i dag. Vi skal have sprut ved bål, vi skal have sprut ved bord, vi skal have sprut ved grill, vi skal have sprut ved vand. Det bliver nogle blege fliser der, men du kan se, at de bliver jo faktisk... de bliver efterstegt. De bliver efterstegt over i solen. Der. Så får de lige lidt patina der. Det fede ved mine, og så i modsat dem der, som virkelig står med den der, det er, alle mine ser forskellige ud. Altså alle mine har sådan unikke tegn. Jeg kan genkende alle mine pandekager. Altså sådan, jeg kan sådan sige, den her, det var den, jeg lavede som nummer 3. Du kan huske eller... alle pandekager, du har lavet hele dit liv. Jeg vil bare navngabe dem, så ville jeg kunne sige, hvad de alle sammen var på nu. Hvem er det, der står dernede? Det er Erik. Fiskemand Erik. Den norske jævel. Har du fiskebevis? Har du penisbevis? Men vi må ikke fiske i dag, må vi det? Eller hvad? Er det ikke indtil klokken 6? Nej, det er først klokken 6. Jo, det kunne man da godt. Men der er sådan noget med, at vi skal drikke rigtig mange varer i dag. Så ja. Jeg ved sgu ikke, om jeg får kastet med nogle stænger i dag. Det kan godt være, at jeg bare går direkte ind og laver mig en gin og tonic lige om lidt. Vi skal fange laks, ellers så har det været en lortetur. Og købe laks nede i Rema. Ja. Men det er så billigt. Det er billigere end at købe en fiskepris dernede for en dag til Erik. Hans lommepenge.
Det finansierer bare hans hjemmebrandforretning sikkert. Han kan rende mig. Han har gjort mig til grin. Nej. Det kan jeg høre, hvad det er. De skal videre, det er fantastisk. Kæft for det godt. Så jeg har aldrig i mit liv oplevet noget lignende. I tager bukserne af mig og slynger mig rundt i lokalet. Jeg ved ikke, hvad jeg selv hedder. Jeg synes, det er derfor, jeg mener fra mit hjerte. Jeg er dybt rørt af det, I gør. Og jeg kan til hver en tid argumentere for, at det, I gør, er meget mere i musikkens himmerige, end så mange andre gør. Så jeg siger videre. Look who's alone now, it's not me, it's not me. Those three wise men, they've got a Sammy. Svaret var er honning. Ask yourself the question, where are you now? Gotta ask yourself the question, where are you now? Magnus, film på mig. Magnus, yeah. Vi kan køre en skid. Max, kan du fløjte med en smøg i munden, eller hvad? De allerfleste kyster. Ryg for helvede! Jeg sætter min hat, som jeg vil. Hat som min mønt! Sætter den gerne på spil, jeg tager. Hold kæft! Min yndlingsfarve er rød! Det får jeg ikke, det kan jeg godt mærke, det kan jeg ikke. Jo. Jamen, du skal også ryge sammen med huden, du fanden. Hvor er det med tandstikker, eller hvad? Du ligger inde og til tandstikker. Så slå en lille trilleløs. Jeg sætter min hat over styr. Og selvom lektion bliver dyr, siger jeg, tag og smil. Det er nemlig et spørgsmål. Et spørgsmål. Det kan jeg ikke. Kan jeg ikke? For helvede! Kan du seriøst fløjte og ryge? Kan du det? Åh, kæft, du kan. Jeg har glædet mig, mand. Seriøst. Og det var sådan, der du scorede, Anna. Nej, det er du. Hold kæft! Hold kæft, hvor er I gode, mand! Bravo! Bravo! Jeg er bare glad for, at jeg Jack, han er far, han ved det bare ikke nu. Jeg kommer! Jeg kommer!
Det er så kedeligt at chille et maraton. Du kan ikke chille et maraton. Du kan kun løbe det under 3 timer, eller så er syg. Du har aldrig løbet det. Jo, jeg lover dig for. Til mig. Okay, jeg løber et maraton under 3 timer. Mener du det? Ja, det gør jeg. Jeg kan ikke få den højere. Kom nu, Ejs! Ja! Er du så pæs? Kan jeg løfte dig? Røg i øje, mand. Røg i øje. Men det er fordi, at man skal vi prøver at kamuflere os lidt. Vi blender ind. Jeg går i et med... Du går i et med et bowlingcenter. Mus. Ej, du... Ej. Det er ret nok. Nej, det er helt galt. Det her, det er mig i morgen. Det bliver rigtig godt. Etter ei ordentlig fyllekule blir vennene enige om å sjekke ut nye jaktmarker. Heldigvis har de gode forbindelser. Malte sine svigerforeldre har hytte ved et legendarisk laksespott. Just a small town girl living in a lonely world. She took the midnight train going anywhere. Just a city boy, born and raised in South Detroit. He took the midnight train going anywhere. Jeg kan mærke, at der er noget i vandet. Mm. Så det er bare et spørgsmål om time. Ja. A singer in a smoky Der kommer bid inden dagen om. Fra sommeren. Prøv at se, der er en fisk lige der. Ja. Mm. Er du klar? Ja, så er jeg klar. Looking down the boulevard, there's shadows searching in the night. Streetlights, people living just to find emotion, hiding somewhere in the Har sat sig nu. Ja. Skoen har sat sig helt fint. Du skal trække. Træk og jul. Træk, jul. Det er hvordan en fisk på den her. Ja, selvfølgelig er der en fisk på. Det er bare en motherboard. Træk. Stille og roligt. Træk, og så halv ind. Det er ikke sådan her vel hele vejen? Jo. Det kommer ikke til at tage lang tid. Det kan sagtens tage en halv time. Ja, den er som om det er bare et bundbid. Men det er det ikke, for helvede. Jeg tror, den er kæmpe. Den ligger derude. Kan du lige op og kigge? Nej. Hvor langt er det? 30 meter. Straight over på den anden side der. Ja. Midt ud i det hele. Lige pludselig, så kan jeg love dig for, så løber den væk. Ja, det kan den godt sådan her. Ja, men det skal den bare have lov til. Ja, du behøver ikke pille med spolen. Du skal bare sørge for at få den ind.
Den har ikke brugt kræfter endnu overhovedet. Det er først, når den, Den jeg fangede. det er først, når den ser os, den starter op. Det er fordi, at den er rigtig, rigtig stor, tror jeg. Jamen, det var lige som jeg kastede den ud. Den har du gået. Får du et par meter til videre nu? Ja, jeg tror også, det er sammen med mig. So far, the fight continues. Ja, jeg kan mærke lige, jeg har jo lige sådan, jeg kan nærmest vurdere, hvor meget jeg kan trække før, det er så begynder den at løbe herudad, mod bjergene. Og så løber jeg herned, trækker ind, og står herude og fedter lidt med den. For at trukke den længere herind. Og så sker der ikke en skid. Så sidder den bare fast, og så knækker den. Så hvem ved, måske var det en kæmpe bob. Måske var det en gummistøvle med beton i. We'll never know. Jesus loves you. I stedet ikke i gang. Hold da kæft, det er så lang tid. Smelter den bare også bare motorinspærser deroppe. Det her det er til. Ej, vi skal lige op. Så kommer den rigtig udsigt. Fanger efter at køre rundt. Og kæft, hvor den spærmer ned i det net der. Ja, det er det. Den er flot, den har også en god størrelse. Nå, det kunne lige før, vi kunne hive min med. Ja, den, ja. Ja, det må man sige. Og det bygger sig. Ja. Boede det oppe der? Ja, ja. Inden, var nærmest nabo til os. Inden kæmpe. Nej, den er perfekt. Skal ikke tage et fad, og så Du havde en pøs i hånden, havde du ikke? Jo. Hej pøs. Kom, ikke åbn døren for helvede. Nej. Jeg prøver at give dig en high five, du på ingen måde lagde mærke til. Jeg lod dig bare hænge. Har jeg set. Det var helt fucking fantastisk.
er noget. Ej, hvor er det fedt, Max. Kom så. Shit, mand, så kører jeg adrenalin. Jeg blev sådan instant øm i benene. Ja. Vi vil bare gerne se, hvis der er nogen, der skulle fange, så er det dig, jeg elsker. Ej, hvor er det fedt, Max. Kom så. Den er lige der. Den er der. Fuck, det er godt. Kom mig, skal du gå et stykke længere herop. Kom ned her. Kan du ikke gå ned i vandet? Det må bare ikke komme over vandet. Nej. Skynd dig at få den på, Jack. Den tager lige. Skal løbe ud? Jamen, den er ikke af. Nej. Og kæft, den er flot, den der. Ja. Det er en laksen. Det er en laksen. Maxen. Du lyder som Rolf Sørensen. Kom helt ud til den, Jack. Den er stærk, den er. Det er helt vildt. Det tager sikkert et par omgange. Hold kæft, den er stor. Det er flot, mand. Det er net, den er ikke stor nok. Nej, den røg af. Nej, det er løgn. Det er rent. Nej! Sorry, hvis jeg ikke var... Den var lige der. Prøv at se, jeg har blinket her. Nej. Det er løgn, mand. Nej, det var kedeligt. Nå, Max, du har fået lidt, eller? Hold da kæft. Dude. Var det på vej ud eller ind, den røg? Den var lige der. Var det lige den røg? Jeg har blinket her. Ja, det var der. Huha. Hold da kraft, mand. Ej, hvor ærgerligt, mand. Vi var sæt med tæt på. Ja, fuck om den ikke kom op. Vi så den. Der var fisk. Fuck, hvor fedt, mand. Guttene fiska og fiska, men tida holdt på å renne ut. Men kanskje hadde de glemt alt om forbannelsen. Kanskje var den faktisk ikke så viktig. Kanskje var det egentlig viktigere å kose seg. Som forfatteren T.S. Eliot sa, det er reisen det handler om, ikke målet. Nu skal vi i saunaen. Let's go, boys. Let's go, boys. Let's go, boys. Vi har... Jo, vi må køre 2 gange. Nu skal vi hjem. Klokken er lidt over 12, og vi vil gerne afsted, inden enkeltstarten går i gang. Og vi skal lige have pakket nogle stænger. Jack skal lige pakke ned. Og så skal Malte lige op til Emilie og sige farvel. Tetris. Sometimes when I'm down and all alone, oh, just like a child without a home, the love you give me keeps me hanging on. Oh, honey, efter det, så er jeg bare flame modsat. You're my first love, you're my last. You're my future, you're my past. And loving you's all I ask, honey. All I ever need is you. Winners come and they go. Ja, skide godt, mand. Ja. Der kunne godt, der kunne godt. Hvad så? For helvede, Max. Lad du være. I have found my treasure in your soul, honey. All I ever need is you. Without love, I'd never find the way. Through ups and downs of every single day, I
won't sleep at night until you say, my honey, all I ever need is you. Oh, honey, honey. Men status er, at jeg har ikke fanget noget. Men jeg var 1 meter for at lande en laks. Men der var lige en brit, som ikke lige havde lært at bruge en kajs før. Så vi fik den ikke. Men vi så vildlaksen. Vi er meget glade. Så det er fedt. Jeg takker. Du går i et med et bowlingcenter.